Vi skal nu lave synsfeltundersøgelse. Sid lige ret op og ned i en armslængdes afstand. Kig på mit venstre øje. Læg din venstre hånd foran venstre øje med håndfladen sådan der. Så kigger du på mit venstre øje. Og så skal du sige nu, hvis du ser nogle af mine fingre bevæge sig. Nu. Ja. Nu. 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 Ja, tak. Tag den hånd ned. Sæt højre hånd foran højre øje. Og kig på mit højre øje. Nu. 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 Ja. Tak, det er fint. Det var normalt.